Lidt her. Det er på en pure mange her. Kom. Ja. Hvis du kunne fjerne de grønne der, det kunne være rigtig fint. Ja. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Du? Nej, du fortsætter bare. Kom. Ja. Hvis vi lige kommer herom på hælen. Slot, hvis jeg siger, at du var sådan halv bitter, halv sur efter kampen i går, så er det vel ikke helt forkert? Nej, selvfølgelig er det ikke det. Jeg synes, vi spiller rigtig, rigtig godt i en team. Jeg har fuld kontrol. Også foran 2-0. Jeg føler egentlig, at det er en kamp, vi har fuldstændig styr på. Og så ja, inden for 10 minutter, så er han bagud 4-2. Hvordan har du det da? Jamen, det er stadig sådan lidt. Jeg synes, man er bitter stadig, altså det må jeg sige. Man kan tage mange fodboldkampe, men at tage på sådan en måde, hvor man føler, man har spillet så godt, det er ekstra hårdt. Jamen, det var et meget, meget hårdt nederlag, synes jeg. Specielt fordi, at vi var så gode, som vi var i den første 55 minutter til en time. Og så har vi 10 minutter, hvor vi ophører med alt, hvad der hedder aftaler og det ene og det andet. Og så scorer de bare 4 mål på de 10 minutter der. Så vi spiller jo en god kamp, men altså, vi må ikke have sådan 10 minutter der, hvor vi går fuldstændig... det virker i hvert fald som om, at vi går fra hinanden, for det er jo ikke sådan, de spiller sig igennem og spiller sindssygt flot nogle gode mål, de laver der. Det er jo sådan mere eller mindre, fordi vi ikke gør vores ting ordentligt. Men det er jo sådan en sindssygt mærkelig kamp også at skulle forholde sig til bagefter, hvor man egentlig føler, at man har leveret en rigtig god kamp i en meget stor del af opgøret. Ja, jamen lige nøjagtigt. Altså det er jo... Det er jo sådan en kamp, man ikke har... Man står sådan lidt bagfor, man fanden tabte vi den her kamp, fordi vi spiller sindssygt flot, og føler, at vi er 100% kontrol, og så lige pludselig ud af det blå, så har de bare scoret 4 mål, og så er man bare... Skal man se indhente noget igen, og det var ærgerligt, men alligevel har vi masser af ting, vi kan tage med til de næste kampe. Men lige nu fylder det jo det negative hos jer. Hvordan kommer man sådan videre og får fokus på det positive også? Jamen, det er det, man skal huske stadig at tage det positive med. Selvom at når man står lige både i går og så måske også lidt i dag, synes at det hele er røv og nøgler. Så har vi selvfølgelig lidt tid endnu til næste kamp, så vi kan selvfølgelig godt nå at kigge tilbage og se nogle ting. Og synes, at det var gode ting, og det skal vi selvfølgelig også tage med. Men ja, det må vi jo sørge for at fokusere på, men lige næste par dage her, der er det ikke så sjovt.